Og her var det Sabine med skipperkald. På en tredje plads i juniorhandling, der har vores dommer besluttet, at vi skal se Martha med Miniature American Shepherd. Martha? Ja, den er svær, den der. Ja. Det var jo nødvendigt, fordi jeg har jo booket tid til hende, der er speciallægen privat, og hun var bare sådan... Så tager vi lige de sidste to en lille tur rundt, og der må gerne klappes. På en første plads, der skal vi se Malika med Australian Shepherd, og på anden pladsen Sabine med skipperkald. Og verdenspressen er meget velkommen. Wise? Ja, sådan. Er der flere, der har tilmeldt i parklasse, så er det nemlig lige ved at være op over. Til at dømme en parklasse, der skal I tage godt imod Paul Lawless. Og vi får præsenteret et par med skipperkald. Og imens så beder vi jer, der har fået bedste baby, om at trække ind i opstillingerne. Bedste baby. Og på førstepladsen, der ser vi en dygtig handlet parklasse med skipperkald. Wise? Sådan, sej. Wow, var du god. Sådan, ja, nu var du. Er der flere, der har fået bedste baby, som skal være med? Ja, skal vi se, om det er en legetøj nu, da?